Hej, velkommen til Strik med Ella. Det bliver meget moderne lige nu at strikke multifarvet strik og multifarvet mønstre. Og her vil jeg gerne vise, hvordan jeg strikker sådan en slags strik med 2 forskellige garn. Jeg har basisfarve og flerfarvegarn. På den slags strik skal man have antal masker, som deles med 2, plus 2 kantmasker. Her er det meget vigtigt at have pind med åben ende, fordi jeg strikker ikke rundt på rundpind, eller kan du tage rundpind. Vi skal bare strikke 2 pindomgang på en side, på ret side, og 2 pindomgang på vrang side. Så den faktisk ret pænt ud på en anden side. Sådan ud. Jeg har strikket elastik 2 gange 2. Man kan få andre elastikker. Det vigtigste er, at det er antal masker deles med 2 plus 2 kantmasker. Og jeg er på min ret side, det vil sige min basisfarve fra den der garn. Det er frem på min højre side. På ret side begynder jeg at strikke med min farvet garn. Jeg har mit farvet garn. Binder det med min basisfarve. Og så begynder jeg at strikke den første pindomgang på vores ret side. Den første bare til at fikse den garn, så strikker jeg den på den måde. Så starter det mønster. Jeg strikker kun med farvet garn, den på ret side, pindomgang nummer 1. Den første maske strikker jeg ret. Nummer 2 tager jeg op. Jeg strikker igen ret og tager op. Så strikker jeg ret, og den næste tager jeg op. Så har jeg 2 masker til sidst. Den næste, fordi den her jeg strikket, den her tager jeg op, og den sidste strikker jeg vrang. Det var pindomgang nummer 1 på ret side. Nu tager jeg min strik og flytter simpelthen på den side igen. Her har jeg kun den hvide garn, det vil sige min basisgarn. Nu strikker jeg med. Her begynder jeg at tage den første op, fordi det er vores kantmaske. Næste tager jeg op. Den hvide strikker jeg ret. Jeg tager op og strikker ret. Op og strikker ret. Når jeg tager mine masker op, den ligger faktisk på den side, som det er nemt at tage op herfra. Og fortsætter. Strikker, en strikkes, og en der tages op. Tager op, har jeg 2 masker til sidst. Den her strikker jeg ret. Og kantmasker strikker jeg altid vrang. Nu har jeg strikket 2 pindomgang på ret side. Nu vender jeg min strik om, og jeg er på min vrang side. Tager min farvet garn igen, og hver gang vi skifter farve, så vikler vi de 2 sammen. Det vil sige, et tråd til næste omgang, det vil ikke hænge alt for langt herfra. Vi er på vrang side og strikker med farvet garn. Den første tager jeg op, så begynder jeg at strikke vrang.
Den første strikker jeg vrang. Den næste tager jeg op med tråd foran arbejde. På den måde. Igen vrang. Tager en maske op med tråd foran arbejde. Vrang. Og tager op. Vrang og op. Nu har jeg 2 masker til sidst. Den her jeg lige strikket, den her skal jeg tage op. Og så den sidste strikker jeg altid vrang som kantmaske. Det var første omgang på vores vrangside. Nu skal jeg have nummer 2 omgang bare med hvid garn. Det vil sige, at jeg flytter mit strik her. Tager min hvid tråd. Her strikker vi en gang til bare med hvid tråd. Først tager jeg op. Tråd foran. En tager jeg op. Og den lange maske, man kan tydeligt se, her er det strikket, her er det lange maske. Så strikker jeg vrang. Igen, tager op. Strikkes vrang. Op og vrang. Og tråd foran arbejde. Op og vrang. Op og vrang. Her har jeg taget en af. Jeg har 2 masker her. En strikker jeg. Og den sidste kantmaske strikkes vrang. Nu har vi 2 pinomgang på vrangsiden. Jeg vender om og starter forfra. Igen krydser her. Tager min farvetråd. Og lader strikke et par omgang sammen. Jeg håber, du kan bruge den mønster. Det er faktisk rigtig flot, hvis man har for eksempel strikket ens farve manchetter og halsen. Og for eksempel ærmer og foran i sweater eller et eller andet. Man kan strikke på den måde. Det er faktisk rigtig flot effekt. Så sådan nu lige nu. Og vi strikker, vi tager vores farvetråd, og så strikker igen, ligesom vi strikkede i række nummer 1. Det vil sige, at den første tager jeg op. Her strikker jeg en strikker, og en tager op. En strikker, og en op. Her har jeg strikket, har 2 masker på pinden. Den her tager jeg op, og den sidste kantmaske strikker jeg vrang. Glider vores strik på den side, og strikker en pinomgang på ret side igen med hvid, eller din basisfarve. Den første tager jeg op, så den næste tager jeg op, så strikker jeg ret og op. Ret og tager op. Har 2 sidste masker. Den her strikker jeg ret, og det sidste strikker jeg vrang som kantmaske. Nu har vi lavet en til pinomgang på ret side. Jeg vender om og strikker 2 pinomgang her, lige præcis som vi har strikket før.
Husk, når du kommer på en side, hvor det er begge tråde på en side, så vi altid krydse dem på den måde. Så det er ingen tråd, det hænger på siden. Vi fylder en anden tråd med. Og så vrangsider første pin om gangen. Den første tager jeg op. Så strikker jeg en vrangmaske. Og den næste tager jeg op med tråd foran. En vrang, og tager jeg op. En vrang, tråd foran, tager op. Til sidst har jeg 2 masker. Den her tager jeg op med tråd foran, og den sidste strikker jeg vrang. Det var nummer 1 på vores vrangpinomgang. Igen flytter jeg min strik hertil og tager den sidste omgang med min hvid tråd. Den første tager jeg op. Den næste tager jeg op, og så strikker jeg vrang. Tager op med tråd foran, strikker vrang. Tråd foran tager jeg op, og så strikker jeg vrang. Hvis du nybegynder og har det svært at følge med eller sige, hvordan og hvorledes, hvordan skal du strikke nu? Skal du strikke, eller skal du tage ind op? Vi har de masker her, som ligger tydeligt. Den her har vi strikket sidste pinomgang. Det vil sige, det har den der knude her. Ikke? Jeg tager den op. Den næste maske, det er lidt længere. Det er længere end den, der vi strikket. Det vil sige, det er den maske, vi har taget op sidste pinomgang. Det vil sige, den strikker jeg. Den har vi strikket sidste gang. Tager jeg op. Og den lange strikker jeg vrang. Tager op og vrang. Op og strikker vrang den lange maske. Og igen tager jeg op. Har jeg 2 sidste masker. Den her strikker jeg vrang. Og min kantmaske strikker jeg også vrang. Se hvad vi har lært at strikke denne gang. Det er også meget pænt på vrangsiden. Så begynder det at forme sig mønstre. Det vil sige, hvis du for eksempel strikker med en basisfarve som hvid, og for eksempel kun blå som ekstra farve, så kan jeg tydeligt sige, at vores basisfarve, den er sådan noget krydsagtig her. Jeg håber, det var nyttigt. Tak fordi du kiggede forbi. På gensyn.